Men som voksen professionel dopper, der kan huske sidste omgang, der kom her 144 episoder, eller 164 episoder, så siger jeg til bookeren, jeg gør det maks 2 timer. Hvorfor det? Vi har jo masser af 3-timers sessions. Det kommer til at tage lang tid at lave 104. Så jeg bliver nødt til at være krukket og besværlig. Jeg kan simpelthen ikke holde ud og sige, hat, stort kram. Non-stop i 3 timer. 2 timer, that's max. Lys, hvor er vi? For jeg er truslen, der herover. Vind du lidt, jeg far. Hvad hvis? Næste gang, så skal gamle baluner. Nej, og den er vores helt ej. Du har tunet ind på Stemmen bag stemmen, en portrætserie om den danske dopingbranche og ikke mindst de ikoniske stemmer fra den. Dine værter er Frederik Daggaard og Kasper Nørå. Og i dag har de besøg af mig, og jeg hedder Tim Mehrens. Rigtig god fornøjelse. Velkommen til, Tim. Tak skal du have. Og tusind tak, fordi du gider at være med. Ja, det er vi simpelthen så glade for. Det er bare sjovt. Det er fantastisk. Jeg glæder mig. Ja, det gør vi virkelig også. Det har vi også gjort her. Og jeg altså lidt uoriginal, så tænker jeg egentlig bare at starte fra starten af, og prøve at spørge dig om, hvordan kom du ind i dopingverden? Ja, det er faktisk en rigtig, rigtig sød historie. Den her anekdote, den bliver lang apropos. Men i Dansk Skuespillerforbunds håndbog, så kunne man skrive sådan nogle særlige evner, man måtte have. Og en af dem, jeg ved ikke, om det var en evne, men man kunne fx skrive, man kunne dialekter eller sådan et eller andet. Og så skriver jeg, at jeg kan tale svensk. Surprise. Og det kan jeg faktisk. Jeg taler forholdsvis godt svensk. Begge mine forældre er svenskere. Ah, jeg har godt nok boet derovre, jeg har hus derovre i dag, og kommer jo meget tit i mit hus i Sverige. Men jeg taler jo faktisk et rigtig udmærket svensk. Så et helt på det tidspunkt nyoprettet studie har lige fået deres allerførste ordre, og de hedder Adapter. Okay. Gamle hedder Krone Adapter, hvor jeg endte med at arbejde i decades bagefter. Og de ringer ret uerfaren, de her unge gutter der, og så siger de, du kan jo tale svensk, står der. Ja, ja, sagde jeg, selvfølgelig kan jeg det. Jamen, så havde de lavet et midlertidigt setup til et studie, hvor jeg kunne dukke op og begynde at indtale det der. Og så kommer jeg op, og så ligger der et manuskript for mig, og jeg har aldrig dobbelt tegnefilm. Jeg havde no bloody clue om, hvordan det her det foregik. Og der var en skærm og noget med nogle tidskoder og sådan noget, men ja, fifi og lærer nemt, så vi kaster os ud i det. Det eneste, jeg så spørger efter sådan en lille halv side, så siger jeg, forstår sgu ikke rigtigt, så det står jo på, det står faktisk på dansk, det her. Ja, men det var et problem. Ja, så jeg går ud fra, at jeg skal indtale det her på svensk. Ja, ja. Og det var også uerfaren, så de siger bare, kan du ikke bare simultan oversætte? Okay. Altså simultan oversætte for det første, jeg vil jo ikke starte med at sige, jeg har aldrig prøvet det før. Så jeg tænkte, altså simultan oversætte, altså den første sætning, det er så, vi er nu ude på tundraen og et eller andet, ikke? Og det var noget med nogle hunde og nogle børn og nogle gamle og drenge og piger og kvinder og masser af ulve og masser af heltehunde, der løb rundt. Og så siger jeg, hvad for nogle af dem skal jeg indtale? Hvorefter de her meget uerfarne, meget uerfarne ting, jeg siger, ja, jeg tænkte, du skulle indtale det hele. Det hele? Okay. Ja, der er jo de der 10 hunde der, og så er der mænd og skurkene, og så er der de der kvinder og børn og noget andet. Så siger, alle sammen. Skal jeg lægge stemme til samtlige figurer? Ja, om det ikke var sådan, man gjorde, så det ved jeg sgu ikke. Altså, jeg vil da tro, at kvinder skulle indtale kvinder, børn og hunder. Okay, lad mig kaste mig ud i det. Jeg kastede mig ud i det, og jeg indtalte episode efter episode efter episode, hvor jeg lagde stemmer og blev mere og mere færm til det. Jeg tror måske, vi gik tilbage og lavede hele første episode om senere. Men anyway, det blev en meget, meget lang periode i det her studie, hvor jeg jo, jeg tror, 6 timer hver dag bare sad og indtalte, for det var 26 episoder, samtlige roller, ikke? Okay. Jeg kan huske, efter en godt nok 8-10 episoder, så lægger jeg mærke til at kigge ind igennem klasseruden, og så den her uerfarne tekniker der, han er ikke bag pulten. Jeg kan ligesom se, han ligger nede og roder på gulvet, så jeg stopper min indtaling og siger, Daniel, hvad laver du? Så jeg synes sgu bare, det lyder mærkeligt. Så jeg, hvad mener du, det lyder mærkeligt? Så jeg har bare hele tiden synes de sidste mange dage, vi har været i gang en uge måske, eller et eller andet, at det lyder så lidt muflet på en eller anden måde.
klip til en lang story. Det viste sig, at jeg havde indtalt til bagsiden af mikrofonen i den første uge. Så han går bare ind og drejer mikrofonen for nyrediagrammet, så dukker op på forsiden og siger, kan du ikke lige tage det hele igen? Der tror jeg, at hans storebror, der ejede studiet, kunne have kvalt ham langsomt, fordi jeg skulle have løn for en hel uge mere. Så for at svare på de spørgsmål, så fordi jeg havde været så fjollet at skrive, at jeg kan tale svensk, så får jeg en serie på svensk til svensk TV3 via SAT, tror jeg det hed dengang, men på dansk manuskript, som jeg så flyvende oversat. Og jeg skal fortælle en lille krølle på den her serie, det er, at af umiskendelige grunde, som jeg ikke forstår den dag i dag, så gik det hen og blev en kultserie. Okay. Så jeg blev fundet og interviewet til en svensk podcastserie, der gør det samme som jeg, og taler med stemmerne bagved. Og de havde let efter mig i over 30 år. Er det rigtigt? Og rygterne gik, at jeg lavede pornofilm i Tyskland. Jeg kan bare sige, givet det havde været så vel. Det blev ikke Tyskland, det blev Polen. Nej, nu er fjollet. Hvor man tænker, man havde glemt at kreditere mig. Okay. Så man synes, det var så specielt, at der var en mand, der lagde stemme til alle, figurer. Kvinder, ja. Rar, blev du helt mytisk? Skurke, ja. Det hele. Og TV3 havde sagt åbenbart som respons til adapter, at de synes det var meget velspillet, meget i orden, men de kunne sgu egentlig ikke helt lure, hvor jeg eventuelt oprindeligt måtte være kommet fra. Måske Gotland. Og det skyldes, det er jo, at hvis jeg sidder og læser et manuskript på svensk, så er det jo oversat for mig, og så videre. Jeg kommer ikke til at lave nogle grammatiske fejl, fordi vi ligger så tæt på hinanden, de her to sprog, at du kommer til at tage nogle danske ord og vendinger med over i en simultan oversættelse, som lyder lidt for svensket, men jo ikke rigtig korrekt svensk, and vice versa. Ikke? Du opfandt lidt dit eget sprog. Ja, jeg har lavet nogle grammatiske fejl herfra til Kiruna. Altså, det må være helt gagak, jeg tør slet ikke lytte til det. Så da de fandt ud af, hvem jeg var, og hvem der indtalte det, og det er nogle år siden, så begyndte jeg at modtage sådan nogle kuverter, hvor min kone sagde, jeg tror, det er nogle breve med sådan noget hvidt pulver, men det ser fandme mærkeligt ud, du skal ikke åbne, det er nok en bombe. Så jeg spredte den sådan op ned i bunden, der hvor man ikke ville trække det op, den her. Og der kom også noget hvidt noget, jeg tænkte, det er nok en bombe, hvorfor skal jeg have en bombe, der var lidt tyk. Men hvorom alting er inde i den, der lå der små lækre plakater, guld-CD'er eller guld-DVD'er, og tuschpen, hvor jeg skulle signere mit navn på. Er det rigtigt? Og så talte jeg som sammen med dem her, den her podcast, og de fortalte, at hvis man kunne finde VHS-bånd på Marsken Diesel i Stockholm, så gik de for formuer. For det var så kendt og berømt, den serie, den var så mærkeligt dobbelt. Det var det, der gjorde den specielt simpelthen. Corny. Altså, det var sådan Sveriges dobbingssvar på Picasso, øjnene der sidder helt stilt. Nå, ja, men der på den måde kom jeg i gang, og så ringede adapter selvfølgelig og sagde, du lader det her, giv dig meget, du skal lave mere. Ja. Og så blev du hængende der Blev jeg hængende der i årevis, og så blev jeg kollega med Lars Tisgaard. Adapter også? Nej, det var faktisk ikke. Vi blev faktisk kolleger lige herovre på Husets Teater, for jeg var lige kommet ud fra elevskolen og får en 2-årig kontrakt derovre. Der er Lars, og der er Christen Spækker Simonsen også, ham som i dag er Camp David. Så vi tre, vi satte os ret tungt i stolen. Jeg tog adapter. Lars tog det hed engang sådan studio, og Christen endte med at tage Camp David, så vi sad og delte ret pænt med mellem sine bedste venner, ikke? Og medvirkede på en anden serie. Så lidt kartellagtigt. Ja, lidt kartellagtigt. Ja, præcis. Det må du sige. Men Lars er kommet meget hurtigt i gang med at arbejde sammen på, jeg kan ikke huske, om det var Dastard eller Motley, eller om det var Scooby, eller hvad vi startede med, men altså, vi har bare holdt sammen lige siden. Og hvad er det så? Det er vel 30 år eller mere? Ja, men jeg tror, vi blev enige om her, vi talte sammen for nylig, at det er sådan noget 34 år. Okay, måske 35, tror jeg, starter i 88. Ja. Okay, det er vildt. Sådan noget den stil der. Så er vi faktisk dobbet sammen og parallelt med hinanden. Ja, ja. Ind og ud af forskellige projekter. Ja, hele tiden. Ja, ja så jeg kan huske, at adapter, de blev ringet op af TV2. De havde igen sendt et forslag ind til Cast på en ny serie. Jeg kan ikke huske, hvad der var for en serie, så havde TV2 ringet og sagt, nu må I simpelthen stoppe. Altså, prøv at høre en gang. Vi har lige tjekket på samme klokkeslæt mellem 17 og 18. Der var der både DR og TV2-kanalerne, og Viasat og andre kanaler. Jeg sagde, på 8 kanaler samtidig kunne vi høre Tim Mehrs, nu stopper I. Okay. Det er for meget, Tim. Ja, det var for meget, Tim. I børn, det er godt gået. Der. Så jeg fik et karantæne på en 3-4 dage. Okay. Gud, hvor skægt. Det var da en helt vild måde, du kom ind i dopingverdenen her, tænker jeg. Ja. Hvad, det var ligesom din indgang. Hvorfor er du blevet ved? Jamen, det,
det er bare kærlighed til det. Jeg synes, det er rigtig, rigtig sjovt. Det er sådan et banalt svar. Men der er altså også en vidunderlig udfordring med, når man begynder at få, skal vi sige, skovlen under det. Det er, at man bliver rigtig, rigtig god. Og det er skønt at være god til noget. Mm. Og jeg er faktisk rigtig god til at doppe billeder af mig ind. Så det der med at kunne ramme læbesynkront, så det ser rigtigt ud. Ramme inden for en, altså timingsmæssigt, ramme inden for en, altså 2/24 af sekundsnagtigt. Det vil kun Ayrton Senna, som er målt med en hurtig reaktionstid, end os dopper, altså ramme, når de starter, ikke? Ja. Og så selvfølgelig kunne lave en ny karakterstemme, som jo ikke er nødvendigvis din egen personlige stemme. Det, jeg lavede i tidligere dag, det skulle være mig, som nærmest bare helt, jeg skulle bare lave stemme til en voksen mand, der kunne være min egen alder, ikke? Okay. Og så til sidst, men ikke mindst, spil ordentligt. Så det der med lige kunne, de der, jeg tror også nogle gange, taler om en femte faculty, man skal kunne, ikke? Mm. Men og det der med at bare mestre det hele samtidig, og bare tænke, den sidder der sgu, den sidder der, der sidder den sgu, nej, den sidder ikke, den kan vi godt tage og gøre bedre. Ja. Den kærlighed til den der, til det lille nicheområde, det synes jeg er fantastisk. Jeg vil antage, at folk, der er gode til instrumenter eller sådan nogle ting, synes det er helt vildt fantastisk, at de kan spille klaveret både med højre og venstre hånd samtidig, og ramme og læse noget, når hvis de underkøbet kan gøre det, uden at have forberedt sig, bare spille gehør og få det til at lyde godt. Ja. Det må være lidt den samme oplevelse. Vi øver os jo ikke. Vi forbereder os jo ikke. Nej. Og I kommer bare ind. Og så vi kommer bare ind. Ja. Altså. Mm. En sjældent gang får man lov til at se noget. Det er måske sådan en mere spillefilmsagtige ting, men der, som regel er det bare ekstemporalt. Kaster lige ud i det. Ja. Og det er skide sjovt. Altså. Okay. Ja. Og hvor meget af det der kan man så lære, og hvor meget kommer instinktivt? Jamen, det er et rigtig godt spørgsmål, for jeg har undervist i dobbing i mange, mange år. Det var på DR, da DR havde rigtig, rigtig meget dobbing. Jeg tror, jeg var fast lærer derude i 7 år sammen med en kvindelig kollega fra DR. Og det vil sige, alle mulige medlemmer af Dansk Skuespillerforbund søgte kurset og kom derud. Og der var nogen, som man tænker, de er jo i forvejen ret kendt store stjerner på tv og teater. They didn't get it. De havde det overhovedet ikke. Okay. De valgte deres egen timing eller deres egen fornemmelse, jeg ordentligt købte, haft en af vores aller, jeg behøver ikke nævne, hvem det er, for det er fuldstændig ligegyldigt, hvis du er med, en af vores allermest succesrige, virkelig store succesrige, både med national og international stjernestatus, som i den opgave, som vedkommende fik forelagt og skulle indtale det, pludselig stopper og siger, jeg tror faktisk, jeg lige vil sige noget, jeg har mere lyst til, at min figur siger, så må jeg sige, undskyld, det forstår jeg ikke, altså, det er jo ligesom skrevet og sagt. Ja. Du er ligesom, jeg tror faktisk, min figur har lyst til at sige noget andet. Men du kan ikke ændre handlingen. Nej. Altså, du skal jo doppe, du skal bare eftergøre det her. Du er bare en abe efter. Ja, du kan ikke lave op på det. Jamen, sådan arbejder jeg ikke, fik jeg at vide. Altså, jeg den her kendte, jeg arbejder ikke sådan. Jeg improviserer lidt med mine roller. Nu er du altså ikke på et filmsæt, så du skal bare eftergøre det, en anden har gjort. Så det er jo ikke nødvendigvis bare, fordi man... Nej. Og en af vores meget, meget, meget store kendte gamle... store kvindelige stjerner fra Det Kongelige Teater, kom ind og så indtalte det, og havde en virkelig spændende stemme og en rigtig god karakter. Og det var enten for langt eller for kort, eller noget midt imellem. Det passede i hvert fald overhovedet ikke. Hvor vi venligt bad, og vi havde sådan meget ærefrygt for den her store, gamle, kendte stjerne, om hun lige kunne tage det igen. Jeg har allerede taget det, så det må I skulle klippe sammen selv. Det passede hverken hid eller did. Altså. Så nej, det er ikke alle, der bare har den der. Nej. Evne, nej, tror jeg. Men det er jo interessant, fordi indtil nu har jeg jo lidt tænkt, at bringe skuespillet ind i dubbing er det, der gør, at man bliver en rigtig god dubber, hvor nu siger du lidt, at det modsatte også kan ske. Ja, altså, jeg har som sagt nogle vanvittigt dygtige skuespillerkolleger, som man ser op til og beundrer, men de er ikke nødvendigvis dygtige dubbere. Altså, og så vil du opdage, nu ved jeg, jeg har haft Søren Lombjerg ind for nylig, han har jo selvfølgelig den musikalske baggrund med sig, og det er faktisk til gengæld en mega stor fordel. Altså virkelig, altså, jeg har haft rigtig, rigtig mange musikere, som har dobbet, og de har altså noget med timing og så videre, de er jo vant til ligesom at arbejde efter noget, der skal, de kan ikke improvisere, altså jazz, ikke? Men de kan jo ikke improvisere, hvis der ligger efter partitur, hvilket vores fag er partiturer, der skal føles slavisk, og det er de mega gode til. Og så er de musikalske. Ja, ja. Og så de fleste af dem har også et dramatisk talent. Det snakkede vi jo også en del med Søren om, hvad det var, han kunne med sin musikalske baggrund, fordi han jo altså profilmæssigt ikke nødvendigvis lignede så mange andre dopper,
Men han kunne så noget helt andet, ja. Som virkede. Og så kan de synge. Ja, lige præcis. Det kan vi skuespillere ikke nødvendigvis altid lige gøre. Nej. Men hvis vi vender lidt tilbage til dig, Tim, hvad er det, der har gjort, at du er så god til det her så? Jamen, det bliver sgu lidt svarskyldig, men jeg tror måske, hvis jeg bare tager sådan helt amatøragtig psykologi på mig, så er jeg... Jeg er meget intuitiv, og skal ikke sidde og tøve længe på at komme med en svar, kvik replik. Og det vil sige, det der med at have en åben kanal, hvor jeg bare siger noget hurtigt, blablabla, passer egentlig meget godt det her, det var ikke så bra, hvis jeg siger, det er, hvordan lyder stemmen, lyder sådan der, og så fyrer den bare, og så kører det. Mm. Så det passer meget naturligt til mig. Jeg er ikke en tænksom type, jeg går ikke sådan længe og skal... Altså, jeg har jo på teateret, når vi har 2 måneders prøvetid, gået med kolleger, og jeg tænker, hvor jeg smider mit manuskript måske meget hurtigt efter en uge eller 14 dage, så går de nærmest op til få dage før, men de bliver ved måske meget mere grundigt end jeg. Mm. Og går venner teksten og kigger på den, læser på den, og jeg tænker, jeg kan det nu, altså kan vi ikke bare? Altså, ja. Så jeg tror, min utålmodige sjæl, speedsnakkerhjerne, popcornhjerne, passer godt til det her fag. Det er det eneste sådan... Jeg har aldrig tænkt over det før. Nej, okay. Så der er ikke den der tøven, eller hvad, fordi du skal stå og forholde dig for meget til ordene? Nej, sådan lige præcis. Et medie, ja. I virkeligheden, der er... Ja, okay. Ja, lige på ja. Hårdt. Men det lyder egentlig også som en styrke, tænker jeg også i dubbing, når du forklarer den der her. Jamen, det har måske den styrke, det er, at jeg tøver ikke. Jeg er god til at læse. Hvilket er selvfølgelig en forudsætning, fordi når man har det ekstemporalt, og du skal bare videre til næste replik, en gang imellem kommer der en eller anden lang klamarm, så skal vi ikke lige høre den igen, fordi vi skal lige tage nogle noter, sætte nogle tegn ind, hvor pauseringen og sådan noget ligger i det der. Men bare hurtigt lige kaste ud i det, og bare læse den, og få den til at ramme. Det er klart, jo mere erfaren er, så kan man jo høre, altså vi kommer på her på 11.02, og vi starter replikken, og jeg kan jo høre, fordi min hjerne er åbenbart dobbelt mushroom, et eller andet svamp. Jeg kan høre min amerikanske forlæg dame tale, og nu kommer jeg sgu lidt foran, så tager jeg lige farten en lille smule ned, og nu kommer jeg, nu speeder han op, og nu kommer jeg efter mig, og så slutter vi samtidig. Og det der med at kunne høre, altså jeg har haft, skal vi sige, dopper inde, som jeg har enten undervist, eller som jeg startede, eller hvad nye siger, du er... Det er virkelig, virkelig forvirrende at høre en, der taler amerikansk til mig ind i ørene. Ja, det bliver du faktisk nødt til. Jamen, kan jeg ikke prøve uden? Mm-hmm. Jo, du kan lige prøve. Nå, det gik ikke. Nej, okay, så er du på med hørebøfferne igen. Du kan ikke have en stemme, der taler ind i hovedet. Nej. Og det er der mange mennesker, der siger, det kan jeg simpelthen ikke. Det er som at tale det der, hvis nogen har prøvet, hvor man hører sig selv, sin stemme, får skudt i ekko, så kan man slet ikke tale. Nej. Men han taler jo ikke i ekko, han taler med dig, ind i dig, samtidig med. Og for mig er det jo bare, at jeg læner mig bare op af det amerikanske, eller hvad det nu måtte være, franske, tyske, et eller andet oplæg. Ja. Læner mig bare op af ham, læner mig ind i ham, lytter med og kører på hans energi. Ja. Det er jo sindssygt meget hjælp. Det er 80-90% af hjælpen. Ja. Men det der er mange, der har nævnt lige præcis det der med, at kan vi ikke lige skrue lidt ned for den stemme? Den er lidt for høj, eller fylder lidt for meget, hvor det har du egentlig ikke oplevet som et problem. Tværtimod. Okay. Nu bliver man simpelthen nødt til at skrue måske højere op, end hvad det er sundt for øregangen, men for virkelig kunne høre og mærke dem, hvordan de ligger der. Så kæft, hvor er det godt, hvad er det, de gør? Nu kan jeg mærke, hvad det han gør. Okay. Det kan være kropsligt, det kan være energimæssigt osv. Så videre, Der kommer skuespillerfagmanden virkelig frem med dig der, tænker jeg. Okay. Jeg tror faktisk, det var Lars, der talte om det der med at kunne bevæge sig og ikke bare sidde på en stol. For eksempel, når man har blevet instrueret af Lars til skal vi sige, store sådan Disney-agtige film, spillefilm, større ting, hvor vi ligesom står op og agerer. Ikke? Mm. Ja. Der er en barstol, man kan sætte sig over på lige se den næste sekvens igennem. Der er det vigtigt at kunne bevæge sig. Og bruge sin krop. Ja, bruge sin krop. Fordi det er klart, lige nu sidder jeg nede på en stol, det kan I nok ikke høre, men min support fra min bugemuskel, den er jo ligesom låst nede i det her leje her. Hvis jeg stod op, så gør meget mere. Ikke? Ja, helt klart. Hvordan så med det her, igen det her andre nævnt, med turneringerne, der er for dem, man har i øregangen, at det kan nogle gange være svært at oversætte til dansk. Så er det der, hvor du så siger, jamen, så kan det godt være, at jeg lige trækker den her, selvom det er øret, der bliver det... Jamen, fordi så længe du slutter på det rigtige sted. Ja. Men det er klart, at her er det faktisk en stor cadeau og tak til de gode oversættere. Fordi der er stor forskel. Og det vil sige, at der er oversættere, når de i hvert fald er nye eller unge uerfarne, som skal vi sige, oversætter indholdet, kontakt, eller hvad hedder det, skal vi sige,
ordene. Ja. Det står grammatisk korrekt, men det har ikke rigtig meget at gøre med den dobbing, jeg skal igennem. Så jeg har lige haft fornøjelsen i dag at indtale noget fra en af de allerstørste legender, Søren Lampe, som har oversat 10.000 episode tegnefilm. Og det, der blev sagt på den amerikanske, gav ikke rigtig mening. Altså, hvis jeg nu i citationstegn, vi jo ikke kan se mikrofonen lave sådan, man kan ikke oversætte den her person, som jeg lavede i dag, skulle på et tidspunkt sige, and it doesn't matter if they're from Indiana or Oklahoma, they still remember this and that. Folk, der kommer fra hele verden, synes, at det er det og det. Så han har bare valgt at sætte, fordi Indiana og Oklahoma giver ikke noget nødvendigvis mening for en dansker, der sidder og lytter til det, eller et barn. Så han har bare valgt noget andet. Mm. Og det der med, når det der forlæg ligger der, så passer, apropos de spørgsmål, den turnering, hvordan turnerer de ordene, jo rigtig, rigtig godt. Okay. Så er der en sjælden gang nogen, hvor man virkelig må kæmpe med dem, fordi de måske har fået rollen af en eller anden grund, oprindeligt indtalt den, og de er en lille smule musikalske, en lille smule dårlige i timing, så kommer man på hårdt arbejde. Så kan sådan en dubbing session, en sjældent gang, der kan gå over dage imellem, blive meget, meget tung at slæbe sig igen. For du kan slet ikke ramme deres timing. Nej. Mm. Men de fleste dygtige musikalske amerikanske skuespillere, nu siger jeg, nævner hele tiden amerikanere, det er jo mange andre lande, man har dubbet. Ja. De er sgu musikalske lige på og hårdt, og det er intuitivt nogenlunde det samme. Ja. Stakkels, ja, i Finland. Så far har jeg instrueret mange finner, som kæmper med det. Nej. Er du det? Nej, det er helt sort. Okay. Altså, 40% flere stavelser. I det finske sprog? Ja, cirka 40% har jeg hørt. Det er nogensinde omgivet mere, men når vi andre vil sige, at du ved, hej, kom her, så bliver det yre, hvis der galt bøl, men nej, det er helt bare. Godt, det skal du få til at passe på sådan en kort tid her, ikke? Altså, hvordan gør man det så? Nej, det ved jeg sgu ikke. Jeg tror nogle gange, så det de siger, jeg kan ikke forstå det. Nej. Jeg har jo haft leveringer i mange, mange år. Samtidig, det har måske meget reklamefilm også, hvor det går lidt snappy, hvor jeg sidder instrueret finsk, norsk, svensk, dansk. De tre sidste, det går bare snorlige. Mm. Så kommer den finske kollega, så siger han, det kan jo ikke sige det der. Værsker uden skæld. Det skal du bare sige. Jamen, ved du, hvad det hedder på finsk? Og så kommer der altså noget, der først stopper et stykke ind i Letland, så langt ned ad blikken. Ikke? Altså. Er det en udfordring? Ja, det er godt nok en udfordring. Stakkels dem. Ja. Okay. Ja, det giver lidt problemer, kunne jeg forestille mig. Ja. Der er faktisk indtalt en finsk serie engang. Men det var lavet i Finland. Det foregik i Finland. Jeg tror, det var tegnet japaner, så alle mennesker bukkede sig som så tak på finsk. Men alle sætninger var vanvittigt lange, men konteksten på dansk, det var bare, kom ind. Ja. kom ind. Bare ind nu, hvis du har lyst for helvede, for skal jeg blive mange år. Mummitrollene, var det ikke finsk? Jo, ja. Er der udfordringer der, hvad vi skal gense sikkert, det? Sikkert. Ja. Ja, det var ikke, de var så læbsynkron, som de gjorde noget. Nej, nok ikke. Nej, det kan være, det er det, der redder dem. Nej. Jeg kunne godt tænke mig, nu er vi godt inde i dig som dubber her. Mm. Hvordan forbereder du dig til en rolle? Og hvorfor finder du inspiration hen til dine stemmer? Jamen altså, jeg forbereder mig faktisk ikke. Ej. Så det kan lige så godt være ærligt at sige. Ej. Det er klart, at jeg kommer ind til noget som en eller anden instruktør. Eller jeg selv har castet mig selv til, fordi jeg var så fræk at sætte mig selv på et eller andet skæg, at bare sætte det der, det er lige mig. Og mere forberedelse end det skulle jeg ikke have. Altså, men okay. Hvis det var et lille barn eller en pigestemme, som jeg åbenbart startede med at lave i sin tid, jamen så var der ikke mere forberedelse i det. Jeg synes heller ikke, at jeg sådan sætter mig særlig meget ind i det. Jo, en gang imellem, så kommer der et eller andet, og det har været typisk været Lars, som altid har været så skide velforberedt, som siger, det kan være, at figuren starter blødt og venligt lige her. Men du skal bare vide, det er ham eller hende, eller den, eller det er skurken. Så sidenhen, så eksploderer det her. Fordi du kan komme til at sætte i gang forkert. Mm. Og hvis du så sidenhen er sat i gang forkert, så er du altså også nogle gange nødt til at gå tilbage og sige, det havde jeg ikke fanget forstået. Der er nødt til at være en eller anden twist, en eller anden tjævle nede bagved i stemme. Du har gjort det for pænt, eller for ordentligt et eller andet der. Ja. Så. Okay. Ja. Og det er interessant, man også skal have sådan små ting med egentlig i... Jamen, det kan, stemmer, det kan jo godt være. Altså, jeg kan ikke lige komme i tanke om en eller anden skurkerolle, men det kunne være, at han starter sødt og venlig og siger, kom herinde, børn, ikke? Ja. Og lidt senere, så kidnapper han dem og gør et eller andet. Ja, ja. Altså. Så må der godt have været en snært af den der skurk i starten. Ja, okay. Kender jeg, kan huske den serie med Crocker?
den her syge lærer, som havde fantastiske fehoveder. Ja, svag. Ja, fantastiske fehoveder. Og han starter jo, sådan, som første gang jeg møder ham, så er det bare, velkommen ind, børn, og vi skal kigge på et eller andet matematik. Og så kort efter, så kan han tage hjem til, så han bor hjemme hos sin mor, han er meget, meget, meget sygt menneske. Så er han jo fuldstændig bimlende gal. men du starter med, at min skolesekvens, hvor han bare tænker, nå, det er bare en lidt karikeret lærer, men that's about it. Man viser så en gennemgående hovedfigur sammen med Timmy Turner, som han jagter sæson efter sæson. Ja, okay. Du har også været med i nogle af de der ikoniske Cartoon Network-serier fra 90'erne, ikke, med ko og kylling, og altså også skængerne, sindssyge tegnefilm. Jeg tænker, at altså. Altså, de må bare en halv dosis. Kæft med ko og kylling. Hun og kat, hvad hedder de? Ja, ko og kylling. Men det var en sindssyg serie. Ja. I Am Weasel. Ja. Må jeg sige, hvad det mest eventuelt, jeg har dobbet? Ja. Hvis jeg siger, arra-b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 a-
Og så spørger jeg så på et tidspunkt, skal jeg sidde og sige mip mip? For den gør jo ikke andet. Det er sådan en dapper. Brrr, ja. Ikke? Mip mip. Og løber videre. Ikke? Jamen, vi har ikke fået det med på sporet fra USA på det, der hedder M&E, altså Music and Effects, hvor man jo normalt vil lægge det dernede. Ja. Så du ikke sidder lige og indtale det? Mip mip. Mip mip. I episode efter episode efter episode. Det var fucking crazy. Kan vi ikke bare nøjes med det? Man kunne genbruge det, eller hvad? Dengang var det måske sådan mere på bånd og sådan noget. Eller andet. Det var ikke squeaks, bare sådan lige lettere. Jeg har samlet 24 mip mip. Tak for den her gang. Smut. Altså. Så jeg sad bare til sidst. Mip mip. Ej, kunne du vildt. Jeg tror, jeg havde lidt med Dino også. Hvad hedder den her dinosaur, der er ligesom den hund hjemme hos Flintstones. Ja. Jeg havde også en eller anden lyd, som jeg bare skulle sige igen. Var det også dig? Ja. Ja, okay. Den første lyd, du lavede, er det i Anders Sand? Med den der... Ja, den der... Ja, den der åndssvagt. Ja, i junglen. Ja, fugl der. Jamen, ja. Den er sådan en dum fugl der, der er sådan i snor og snup. Med... Hvad hedder han? Roger Rabbit, hvad er på dansk? Han hedder bare snor og snup og... Ja, Daffy Duck. Ja, eller er det mexikaner? Det er i hvert fald en dum, der stepper rundt og siger det der. Nå, jeg kan huske den. Jamen, hvad hedder det? Det var lidt tilbage til det spørgsmål, du stillede før, Kasper, i forhold til, hvordan du forbereder dig til rollerne. Er der forskel på, om det er en skurk, eller en bikarakter, eller en hovedrolle i forhold til, altså, jeg tænker eksempelvis Stubbe, at der er noget mere karakter, man skal have med i forhold til eventuel forberedelse, eller er det fuldstændig samme måde, du går til? Forberedelsen er der ikke på den måde, altså for at være helt ærlig, hvis nogen tænker, at de har brugt rigtig lang tid på forberedelse. Stubbe forbereder naturligvis slet ikke, men jeg vil sige, hvis jeg skulle gøre noget, så er der selvfølgelig stor forskel på karaktererne. Så for eksempel, hvis man nu siger, jamen du har de her figurer, du typisk, hvis du har en hovedrolle, laver du ikke rigtig noget andet fyld. Nej. Det kan være en enkelt parkbetjent, der lige siger, så i Scooby-Doo for eksempel, der laver jeg 99% kun Stubbe, ikke? Ja. Men hvis du har en random serie med 60 forskellige figurer, du skal både spille lidt skurk og lidt skolelærer og lidt venlig og lidt gammel og lidt tyk og tynd og hvad der er, alle mulige mærkelige ting der, så vil jeg gerne have lov til at spille den ene figur igennem, hele vejen igennem. Mm. Sådan så jeg ikke taber den. Men det har også prøvet det der med, at det er skidebesværligt. Altså, så var det jo i gamle dage, der sad vi jo altså med sådan nogle store kvartomme bånd, der skulle synke op med en videomaskine, og de sagde... Så kørte de parallelt, og vi sad 6-8 skuespillere, eller 5-6 skuespillere, ved sådan et nærmest ubord med mikrofoner hængende nede. Og så galt det altså bare om at følge med og nå ens manuskript osv. Så der kunne du ikke få lov til at sige, jamen jeg napper alt med den figur først, og så spoler vi båndet tilbage, fordi hvad skulle de andre så lave med dem? Så det var en anden form for arbejde dengang. Ja. Men stadigvæk den dag, det vil jeg bare gerne lov til en figur færdig, så på med næste, så skal jeg svare mig selv, hvis nogen gør, kommer jeg til at skulle tale med mig selv. Ikke? Ja. Det du nævner der, altså er det, hvor I har siddet og dobbet på samme tid? Ja. Alle? Ja. Okay. Ja. Hvor, altså... Jamen, det gjorde vi på Adapter, kan jeg huske. Okay. Jeg kan ikke huske, at vi rigtig gjorde det ude på Sun, som var de to store steder dengang der. Men på Adapter, der sad vi med sådan nogle borde. Og der var to hold. Det ene hold, jeg kan ikke huske alle på alle hold, men jeg kan i hvert fald huske, at dygtige Martin Miranara og Karin Jagt, vi lavede Ninja Turtles blandt andet. Jeg kan ikke huske, hvem de andre, der var med. Det var så et hold. Så var der andet hold, hvor salig Jesper Klein var med på det hold, og jeg tror også Lasse Lunderskov og sådan ting. Og jeg var heldig at være den unge mand på begge hold, så jeg fik lov til at lave
alle serier på begge de der hold. Der har måske været flere hold end det der. Og det der med, at hvis man så stoppede det gik i stå, det var ikke skide godt, fordi så sad de andre ligesom til ham, for fanden, altså, vi skal jo videre, man sidder jo kløjs i det, eller et eller andet, ikke? Ja. Jeg kan også huske en gang, at jeg kom til at sige til en lidt ældre voksen skuespiller, som jeg så lidt op til, undskyld, jeg tror faktisk ikke rigtigt, det der står, måske skulle vi, kunne man gøre det lille, altså underforstået, jeg skulle gøre det bedre, hvor jeg efter vedkommende kiggede meget bisk på mig og sagde, jeg ved ikke, hvad det der besser machen skal til for. Videre! Nå. Okay. Han kan sgu ikke tage det over. Så bliver jeg lige sat på plads. Ja, videre. Ja. Back in the corner. Ja, ja. Nå, men hvordan var det? Og så sidde og ligesom, altså det var jo nærmest teater, ja, I så sad og lavede sammen. Ja, det var teater, men det var også et fnisegilde, fordi man kunne ikke lade være med at fnise, hvis du så Jesper Klein gakke ud i et eller andet, eller Lasse Lunderskov, eller Karin Jagt, eller et eller andet. Du sad jo bare og kiggede på dem. Du kan næsten lige glemme, at du snart skulle på selv, ikke? Men det var... Ja. Helt betalt det. Ja. Okay. Det lyder fandme sjovt. Jeg tror ikke, det var særlig økonomisk fremligt at sidde og gøre, fordi du betalte jo en skuespiller for at sidde derinde 3 timer, og han havde måske 8 replikker, ikke? Ja. Og de andre havde 800, ikke? Altså. Ja. Var det der, I lavede? Du var også med i He-Man, ikke? Så vidt jeg husker. Ja. Det lyder ligesom lidt noget af det setup, der har været der. Det kan sagtens være. Martin Miranara, blandt andet. Jamen, jeg er ret sikker på, at vi lavede de første Ninja Turtles, lavede vi på den måde der, hvor vi sad sammen. Det er jeg ret sikker på. Okay. Jeg kan ikke huske alle de der serier, der var med i starten. Du sat med så mange år siden. Godt nok også været mange. Ja. Der har du virkelig også mange figurer i Ninja Turtles. Skal du høre en lille hemmelighed? Du må ikke sige det til amerikanerne. Jeg sad som instruktør. Og jeg skulle kaste det her, og der var de her 4 teenage ninja, mutant turtles. Michelangelo, Raphael, Donatello og... Leonardo. Hvad var den sidste? No. Leonardo. Ja. Og jeg bød på 2 af rollerne. Lavede lidt forskellige, og så videre. Og så sendte man jo anonymt ind, og så sendte jeg sgu lige mig selv med på 2 af rollerne, og får dem begge 2, og kan ikke sige til amerikanerne, at jeg er begge 2, jeg får dem med, jeg kan regne med, måske fik jeg den ene af dem, hvis jeg var heldig, men jeg får dem begge 2. Så jeg dopper gennem flere år begge der, og det kunne de sgu ikke høre forskel på. Og de ville have ellers... Ja, det skulle være 4 forskellige. Og det skulle det være. Det skulle være 4 forskellige Ninja Mutant Turtles der skulle doppe det, men jeg spikede med mig selv i årevis som en af de der. Så gik der mange. Hvor fandt de ud af det så? Jeg tror aldrig, de fandt ud af det. Og de kommer nok efter mig med nogle elektrikerstrips. Mange, mange, mange år senere, så kom den tilbage og skulle genindspille. Så satte vi selvfølgelig nogle meget unge, yngre skuespillere på det der. Og så kom jeg selv til at spille Shredder. Selvfølgelig. Så voksede jeg lidt. God sejt. Okay, fedt. Nu er vi lidt inde på nogle af dine forskellige roller. Jeg tænkte, det kunne være meget sjovt at prøve at snakke lidt om nogle af de andre, du har lavet. Altså, det som jeg især husker dig som, det er Fedtmul fra Max og Mulighed, der Fedtmul og Søn. Ja. Hvordan får du en rolle som Fedtmul? Jeg er sgu næsten nødt til at skulle spørge min gamle chef, Søren Christiansen, eventuelt Lars, hvordan kom det til, at jeg fik Fedtmule? Jeg lavede så meget derude, så når der kom sådan en ikonisk fuldstændig, altså det er sådan en næsten karrierehøjdepunkt figur at få lov til at doppe Fedtmule. Mm. Dengang var jeg sgu sådan lidt, selvfølgelig skal jeg da lige lave Fedtmule. Det kan jeg da sagtens, det er godt smags. De lærer inden, hun lavede så sød. Det var bare... Jeg tænkte, det gør jeg da bare. Og så blev jeg hængende der i mange år. Okay. Jeg tror, at min søde, dygtige kollega, Johan Vinde Larsen, overtog den efter mig. Ja, det gjorde han nemlig. Ja. Og det ville også være, den ville jeg komme ind på lidt senere også. Men vi kan lige prøve at tage hul på det nu, fordi vi talte lidt om, det var lidt sjovt, at ham du, han er jo Jan. Han er jo Jan. Og jeg vidste også begge to spille Spider-Man. Kan det passe? Det skulle nok passe. Ja, jeg tror, at Jan og jeg lyder måske temmelig ens på en eller anden måde. Og så er han bare en vanvittig dygtig dopper. Ja, okay. Jeg tror, han overtog. Jeg kan ikke huske, hvorfor jeg stoppede med at lave Max som muligt. Jeg har måske kommet på noget andet. Okay. Det er bare sagt, at du kan ikke lave det også. Nej. Et eller andet. Okay. Så. Ja. Okay. Og hvordan, det der Fedtmul, altså det er jo ret ikonisk Fedtmul-grin. Ja. Altså, er det noget, du altid har gået og lavet? Eller? Aldrig, jeg har aldrig lavet det før. Okay. Det var bare, kan du lave den, ikke? Altså, det var bare at tage den og teste, ikke? Altså, men til gengæld så, Peter Sald, han kan lave Anders And.
Jeg har været sammen med flere af de, der har lavet Anders Sand, altså de Kajsø og ham, og jeg tror måske også Anders Birkov på et tidspunkt, jeg ikke helt til. Jeg kan den overhovedet ikke, altså jeg kan not even close. Okay. Altså det er sådan, dem ser jeg op til, og tænker, hvordan gør I? Hvordan gør I? Det er fandme da vildt ærligt, og så få diktion på osv. Jeg tror også, at Thomas Kirk kan den, okay. Men jeg kan den i hvert fald slet okay. ikke. Altså. Har du lyst til at prøve? Nej. Nej, der kommer ikke noget ud, jeg har prøvet. Altså, ja. Ej, det er måske lidt kød i din podcast. Ja, til, ja, ja, lige præcis. Ja, okay. For de kan jo tale, der kommer diktion ud af det. Det kommer ja, det er altså ikke vildt. Ud af munden på mig. Nej, jeg synes også, det er ret imponerende. Ja. Nu har vi også haft Peter inde på et tidspunkt. Ja, ja. Her, og ja, det er helt vildt. Hvor han også lige lavede den. Det er det godt nok. Altså, det kunne jeg slet ikke forstå, simpelthen. Altså, det var sådan... Nej, den lige nej. Præcis, den er nok noget af det sværeste der overhovedet. Måske det sværeste, der findes at lave. Ja, ja. Det er imponerende. Ja, det er det godt nok. Hvad med sådan en som Stubbe, som du har lavet? Stubbe er mange af mine store kærligheder. Ja. Altså, han må åbenbart ligge meget, meget, meget tæt på mig. Og jeg tror, at hvis man tænker lidt på, hvor meget Tim er der i Stubbe, og hvor meget Lars er der i Scooby-Doo. Udover Lars er lynende godt begavet og ikke snot dum som Scooby, så ligger der selvfølgelig meget af Lars' vidunderlige, sådan blide, skal vi sige, personlighed i den hunden her. Ikke? Mm. Jeg ved ikke, om der ligger så meget i Shaggy, eller Stubbe, eller Norville, som han jo rent faktisk er døbt. Mm. Men der ligger det i det, at den der med fuldstændig bare gå lige ind i det. Der gør vi bare ind i det rum her. Kom, Scooby, der er ikke nogen... Den der fuldstændig bare vade direkte ind i det. Jeg mener måske lidt om det, jeg prøvede på at sige tidligere. Jeg vader bare lige ind i en karakter, tager en stemme, kaster mig ud. Jeg sidder ikke og grunder over det. Ej. Så der tror jeg måske nok, jeg genkender lidt af mig selv. Og selvom jeg lavede det i så mange år, så sent som da jeg lavede sidste portion Scooby-Doo, jeg kommer til at dø af grin. Er stadigvæk. Ja. Altså, jeg griner højlydt og må stoppe. Altså, de må stoppe optagelsen, fordi jeg stadigvæk hygger mig helt vildt med det, selvom jeg har lavet 100 vis af episoder, ikke? Ja. Men den er jo også helt vild, den relation, der er mellem Stubbe og Scooby. Ja. Altså, det er jo noget, der allermest ikoniske, vi overhovedet kan finde frem, altså. Det er bare, det er kærlighed, og det er humor, og det er det hele, altså. Jeg tror faktisk også, at jeg bare husker det, men jeg synes, jeg kan huske det nogle gange, fordi jeg har hørt Lars så mange gange som Scooby, et eller andet dumt der, ikke? Ja. Jeg siger, Lars har lige glemt et enkelt, kan du ikke lige lave det? Og han har sikkert også lavet mig som Scooby. Det Lars simpelthen så dygtigt, at han kunne lave hvem som helst, så han har sikkert også lavet det. Har I suppleret hinanden på det? Ja, det tror jeg, der er lige taget en enkelt en i hjørnerne. Det er en grund til at kalde hinanden tilbage for den. Ah, nej. Altså, ikke lang replikker, men... Ah, nej, men lille. Ja. Nå, måske. Hvor mange år gjorde I det? Altså, havde det på tapetet? Ja. Jamen, vi har jo... Jeg ved ikke, hvornår sidst, hvor der kom en portion... men det har da været i år, tænker jeg, vi lavede den seneste portion af Scooby. Så I laver det stadig, simpelthen? Ja. Okay. Der kommer hele tiden nye episoder. Altså, jeg synes jo godt, at måske det er gået et halvt år siden, men... Okay. Det så det har kørt helt tilbage? Det har kørt siden... Han altså, Barbara. Jeg har jo set det som barn. Okay. Og det var min yndlingsserie. Period. Ja. Og var både gys, og synes, det var fantastisk, og det var spændende og sådan noget ting. Og da jeg så selv får den, der er sådan en ung skuespiller i start 20'erne der, tænker, what? Må jeg gøre det her? Får jeg det her? Det var altså som at få de vildeste julegaver ever. Ja. Min yndlingsserie... Det var måske min yndlingsfigur, jeg synes, så måske mere op til Jan og sådan noget, som var en lidt smart fyr og sådan ting. Men at få lov til at doppe det der, og så bare være i ham og det lige siden. Ja. Det synes jeg er fedt. Det er da en drengedrøm, der går i opfyldelse. Ja. Er det, du har måske lidt svaret på det, men er det den karakter, du er mest knyttet til? Ja. Uden tvivl. Ja, altså, jeg har også lavet, jeg ved ikke, 100 vis af episoder af Spider-Man, men det er sgu lidt ligegyldigt. Altså, nej, han er jo en rigtig character på alle mulige måder, og indeholder jo meget mere sådan en masse almindelige, genkendelige, menneskelige ting. Han kan blive rigtig sur og ked af det, og de bliver uvenner og faktisk, og så tilgiver de hinanden. Og der er en masse menneskelige facetter i det, som gør bare, at han er flere dimensionel, end Spider-Man er. Mm. Jeg havde ikke noget mod at lave Spider-Man, men det var mere Another Day at the Office at lave det, ikke? Ja. Og Stubbe, det er sgu hjerteblod på en eller anden måde. Det tror jeg også, Lars han har det som Scooby. Ja,
Ja, det virker også sådan, ja, det gør det. Ja. Tror du ikke også, det var lidt ledende spørgsmål, men tror du, at grunden til, at du er så tæt knyttet til Stubbe også, at det har været så godt at lave, for eksempel sammen med Lars også, og hele den der jamen selvfølgelig betyder det noget, det der med, at vi har stået på scenen sammen, ja, som skuespillere, og har selvfølgelig sådan en meget naturlig relation der, at man deler garderobe og spiller teaterforestilling sammen. Han har også instrueret mig på teateret, Lars og sådan nogle ting. Og så mødes vi ud i studiet og har grineren så sjovt. Altså, stor kollegial respekt og venskab og kærlighed og sådan nogle ting der. Så det betyder også rigtig meget. Ja. Og det er klart, at du kommer ud og tænker, puha, jeg føler mig sgu egentlig ikke rigtig hjerteligt velkommen. Men det har du aldrig oplevet. Nej. I wouldn't know. Nej. Det er bare en god kære kollega. Så ja, har det meget også med Peter Selter og sådan nogle ting. Det, ja. Og Lasse Lunderskov og masser af andre gode gamle kolleger. Vibeke Dueholm og sådan. Det er folk, man bare tænker, Ja. Det er sådan et godt fællesskab, vi har med i Dublin. Ja, så har I jo alle sammen været lidt med fra starten, agtigt. Ja. Altså det er jo det er en Hjort, det er Lasse, Peter, Thomas Kirk, Karin Jagt. Lavede rigtig, rigtig meget back in the day. Martin Molnar og en masse andre fantastiske skuespillere. Undskyld, hvis jeg glemmer nogen af jer, som jeg holder så meget af derude. Var der egentlig sådan lidt konkurrence dengang mellem Sonne og Adapter? Hvem skulle egentlig... eller, fordi jeg tror sgu ikke, jeg har tænkt på, at der var på den måde konkurrence. Jeg var sgu heldig at få lov til at arbejde begge steder. Camp David kom jo også ret hurtigt efter det, og så var der en ny en gang imellem på Nordisk Film. Jeg synes, var der ikke et studie mere. Og så var jeg jo selv med til at bryde ud af Camp David og starte et studie, der ligger lidt længere ned ad gaden her, Dobbermann, som vi så byggede. Jeg har selv sat samtlige gipsplader op. Der er 380 meter gerækter, for jeg har selv malet dem alle sammen. Så jeg ved, hvor mange gerækter der er. Jeg har selv sandspart alle væggene, da vi byggede de studier. Vi byggede nogle 20 studier i fire lande. Min entreprenante gen var lidt usædvanligt. Det var, at ud over bare at være skuespiller, så var jeg også producent og producer, og så var jeg medejer af studierne. Okay. Ja. Så vi har haft 80 ansatte lydteknikere, mig og mine partnere i Dobbermann. Okay, hold da. Så solgte, ikke? Ja, hvornår gør I det? Godt nok mange år siden. 15-20 år siden, I kan snakke huske, hvornår jeg solgte det. Okay. Ja. Nå, gud, hvor sjovt. Ja, det er da en lidt usædvanlig historie, at du har været har fingrene i den del af dobbingen også. Det gjorde jo også det, at så var jeg måske knap så meget ude hos de andre kammerater. Fordi når jeg så pludselig havde en konkurrerende virksomhed, som var konkurrent til Adapter for eksempel, så var det klart, så ringede mig ikke lige til Tim, fordi nej. Faktisk som medejer af det andet studie. Ja, selvfølgelig. Mm. Ja. Er du gået glip af nogle gode roller der, så tror du? Det skulle da ikke undre mig, men det gør mig ikke noget. Det er ikke noget, du har tænkt over. Det har bare været velfortjent, så jeg har bare stjålet alle rollerne til mig selv på mit eget studie. Sammen med min dygtige kollega og partner igennem 30 år, Erik Bjergfeldt. Vi startede sammen på Camp David, og så lavede vi Dobbermann, og så har vi haft alle mulige, både filmvirksomheder og lydvirksomheder sammen i mange, mange år. Okay. Ja, måske. Han var uddannet tonemester fra filmskolen, og arbejder som tonemester på en masse store spilfilm, blandt andet Zappa, og så får han pludselig et job på Easy Film, og så får de nogle opgaver med noget indtaling af dokumentarer, og noget dubbing og sådan ting. Og sådan møder jeg ham ude på Camp David, og så finder vi bare ud, at vi klikker enormt godt sammen. Og vi laver en masse fede serier. Og så lavede vi også, skal lige kalde, Tele. Så lavede vi Tele. Tobis. Dipsy. Ikke bande. Jeg har lige lavet en ordentlig portion her for, det er inden for det sidste år, jeg har lavet en sindssygt stor portion af det. Og det, jeg siger det jo ikke håndeligt, fordi det er bare en serie, som er væsentlig og vigtig i forhold til, at Ann Wood, der kreerede serien, løste en masse ting, som ingen andre havde gjort for de små børn, og fik dem til at se TV, og det havde et stort pædagogisk mål og evner osv. Bare ved gentagelsen, fordi det er det, de går op i. Men som voksen professionel dopper, der kan huske sidste omgang, der kom her 144 episoder eller 164 episoder, så siger jeg til bookeren, jeg gør det maks 2 timer. Hvorfor det? Vi har jo masser af 3-timers sessions, det kommer til at tage lang tid at lave 104. Så jeg bliver nødt til at være krukket og besværlig. Jeg kan simpelthen ikke holde ud og sige, hej, hej, hej,
store kram. Non-stop i 3 timer, 2 timer, that's max. Så kommer nogle af mine kolleger, som har overtaget Sally, Hans Halle Berns rolle, ja, som Tinky Winky, han kom ud og sagde, du forstår sgu bedre, hvorfor du siger, at du kun giver godt 2 timer ad gangen. Og min lillesøster, som også er skuespiller, Marie Sjældal, som spiller Bo, hun havde kommet til at sige ja til 4 timers session. Hun sagde, hvordan fanden slipper du afsted at lave kun 2 timer session? Prøv at høre, det var besværligt. Jeg orker det. Dele dule mig ikke mere. Jeg nægter. Man bliver nuts. Ja, altså, der bliver nuts. Der er ikke nogen udvikling i det. Eller noget. Men du skal jo ikke desto mindre give det hjerteblod fuldt. Giv det alt det kvalitet, du har. Mm. Ligesom alt andet. Det er et velbetalt arbejde. Du er et heldig skarn, at du som skuespiller har det her nebengeschæft ved siden af, som du kan lave, og du tjener gode penge. Selvfølgelig må du ikke gå ind og sjuske. Du giver det fuld skrald, uanset hvor kvalmefrembring kan være. Det er også det, ser, jeg har haft det sådan med. Altså. Okay. Man skulle da mente også, hvor mange gentagelser der kunne genbruges i Teletubbies, men nej. Den figur, jeg dopper, den engelske skuespiller, som er inde i den dragt, som render rundt i det her landskab, som ligger uden for London, North London. Erik har faktisk været ude og besøge det derude. Det er guarded, altså like a military fort. Altså, de må ikke komme ind derude. Han er urytmisk i modsætning til de 3 andre, som er super præcis på beatet, så han er meget, meget, meget svær at ramme. Men han ser også lidt kluntet ud. Den skuespiller, der er inde i der, er hele tiden sådan en offbeat på valg, når de skal gøre noget sammen. Så står et kram. Eller løbe sammen, eller synge sang, så han hele tiden. Jeg troede faktisk, det var meningen, at han skulle være sådan lidt bagefter. Jeg tror bare, han er bare dårlig. Jeg håber ikke, du forstår dansk, dig, der er inde i den grønne dragt. Nej. Men altså, det findes, det der studie. Man kan komme ud og se den der bakke der. Og, altså, Erik har været der, men det er jo ikke offentligt tilgængeligt, Erik har været derude og så videre. Og de sad og havde nogle testrum. Det kan man så sige, diskutere, om det var godt eller ej, men de var i hvert fald meget målrettet. I ved godt, hvad en fokusgruppe er. Man sidder og spiller et eller andet, og så ser man, hvordan reagerer folk. Og så filmer man enten deres øjne eller reaktioner og siger, hvornår reagerer de. Der sad studerende her, lad mig fortælle, op i sådan nogle bag og mørke ruder, og bemærkede, hvad for nogle farver børn gik hen til i sådan et rum, et univers. Okay. Der kom jo sindssygt meget merchandise ud af det her også bagefter. Så man så har tænkt, om der er ingen, der tager brugen væk med den, eller hvad det nu har været. Ikke? Ja. Det var meget, meget, meget tjekket, meget, meget målrettet osv. Ja. Meget gennemført. Meget. Jeg husker, min mindste søster, hun så det rigtig meget, og det var netop blandt andet med det her, der havde været alt muligt forskning i, hvordan kan vi stimulere børnene i den alder der, ikke? Der var alt muligt, Det var meget gennemtænkt. Jeg tror, han Wood var en stor pædagog. Altså. Ja, okay. Men jeg vil sige, som far, der sidder og ser Teletubbies med mine børn nu her en gang imellem, der synes jeg også, at det kan godt virke en lille smule kvalmende. Det er ikke for boksen. Jeg vil sige, altså 2 timer, det... Så vil du hellere se Bluey. Ja, så vil jeg hellere se Bluey. Så lavede hun jo tweenies, det vil sige, det der er, altså in-betweens, det vil sige mellem children og teenagers, tweenies, det var lidt sjovere, og så findes der jo noget, som er endnu mindre, som jeg ikke kan huske, hvad hedder lige nu. For helt pyttesmå børn, og sådan noget 0-årige, eller 1-årige, eller 1,5-årige, som er mindre end... Det er den samme skaber, der har lavet det? Ja, det mener jeg. Ja, okay. Jeg tror bare, den er helt 3D-animeret. Okay. Ja. Nå, interessant. Men har du været med i det også? Ja, tror jeg faktisk, jeg har. I hvert fald tweenies lavede jeg mange år, eller mange sæsoner. Ja. Det var sgu meget sjovt. Okay. Det var sådan lidt mere udfordrende. Det var lidt frækt og lidt godt, men det var den samme kreatør. Okay, ja, sjovt. Jeg vil sige, der er det mest imponerende, og det er ikke, hvor fanden jeg kom til at springe ind til det, men det er Lazy Town. Kender I historien om Lazy Town, som går hen og bliver den mest solgte dubbing, eller serie nogensinde i hele verden? Er det rigtigt? Jeg tror, over 150 lande endte med at købe Lazy Town. Det er noget med at få børn til at motionere, eller hvad? Var det ikke sådan lignende? Ja. Magnus, nu kan jeg ikke huske hans islandske efternavn, som jeg har mødt en del gange, han står og er sådan noget Europa-verdensmester i aerobics, og er en meget, meget, meget flot fyr. Han er virkelig, virkelig en pæn mand, og han kunne stå på en stor plads med 3.000 skrigende kvinder i Buenos Aires og lave live aerobic og sådan nogle ting. Altså var næsten DJ-rockstjerne på scenen. Mm. Og synes så selvfølgelig, at der er en lidt en udfordring med hensyn til børn og deres motion, i det her tilfælde på Island. Så han finder på hele det her univers med Lazy Town, og det lykkes for første gang i en nation at sige og overtale Finansministeriet til at sige, kunne vi lave en parallel møntsort? Hvis du køber med den her møntenhed, de her sedler, de her mønter, så kan du ikke købe sukker
og slik og Coca-Cola og Fanta og sådan noget der. Okay. Og på hovedkontoret i Georgia, Atlanta, der sad man, og så kiggede man, da den her kampagne går i gang med hjælp af undervisningsministeriet, skolerne og så videre på Island, og den store købmand, som har alle de store supermarkeder, der var med til at sponsorere det, og være med til at bygge det op, og pludselig så styrtdykkede salget af Fanta og Coca-Cola med 22% på en måned i et eller andet territorie. Og de sagde, det er jo ikke hverken vinter eller sommer, det er jo ikke sæsonudsving, det er vanvittigt, hvad fanden er det, der sker? Hvad sker der? Ja. Men man simpelthen kunne opsamle og få point, hvis man dyrkede det og der. Jeg kan ikke huske præcis, hvordan de målte det. Så kunne man vinde, tror jeg, eller få, købe Nike-sko for de penge, man tjente op, hvis man lavede værd med at købe Coca-Cola og slik. Og hele det der, så tænkte han, men det må vi jo kunne udbrede til at lave en serie med Spartacus. Og så kastede han hele verden. Han var meget ambitiøs, han fik jo, kan ikke huske, skuespiller med for Seinfeld, og en ung amerikansk barnestjerne, osv. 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 Og så tænker han, han var bare Magnus, var en meget, meget kreativ person, og meget, meget visionær person, så siger han, jeg skal bruge to kameraer, hvor mens vi filmer med kameraet, så kan instruktøren, der står om bag ved kameraet, kigge på monitoren og se, fordi han blander altså dukker, live-action skuespillere og 3D-animation i et og samme univers samtidig. Men skuespilleren gik jo bare rundt i et grønt greenscreen-studie, kunne ikke se det, men instruktøren kunne se, at derovre, der står huset, og her er døren, når du går ind derovre, og jeg går lidt til højre, lidt til venstre osv. De der kameraer, nogle Thomson-kameraer, der kunne transmogryfe det her, dem fandtes der 3 af i verden. Og hvis herr Jackson, han skulle lave Hobbiten eller Ringenes Herre nede på museet, og han sagde, han ringede bare og sagde, jeg skal have kameraerne. Nej, sagde Magnus, ikke før jeg er færdig med dem. Så han lavede Lazy Town færdig, så kunne Jackson så få lov til at optage og gå i gang. Så måtte han lige vente. Ja, måtte lige vente på de verdens vildeste kameraer dengang. Var det vildt. Og jeg kan huske, at vi var med dygtige partner og kollega Erik, skrev dobbingbibel, fordi de her islændinge har aldrig nogensinde lavet tegnfilm eller dobbing, så jeg tror, jeg ikke lavede, hvis man siger, bare 80 sider for at overdrive. Ah. En hel bibel på, hvordan indtaler du? Okay. Og hvad laver det her? Ah. Altså, fordi det skulle jo oversættes bagefter, og hvordan har du lyden separat, og bla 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 bla. Ja. Så dem arbejder vi med i mange, mange år. Okay, det lyder som et vildt projekt. Det var et vildt projekt. Ja. Ja, altså. Gud, vildt. Han kunne ikke kaste en, der kunne spille bare Spartacus, og så gør det sgu bare selv. Og jeg kan huske til et møde her i København, vi har været ude og få noget middag, kom forbi en lygtepæl, så vil du se, jeg tog lige fat i lygtepælen, jeg tog hen, og så stillede han sig bare lodret ud, og så bare hænge der, og siger, Magnus, hvor længe kan du hænge der? Jamen, hvor længe vil du have det? Altså, jeg var fuldstændig, han var en supermand. Ja, okay, altså, gud, hvor vildt. Ja, ja. Vanvittig historie. Ja? Det var da sindssygt. Ja. Men hvorfor, hvad var din rolle i det her? Med Lazy Town? Ja. Tror jeg dobbede noget af det, eller instruerede noget af det, eller jeg talte med, jeg kan sgu ikke helt huske det, men det var i hvert fald en serie, vi lavede på Dobbermand. På Dobbermand. Da jeg var med der. Okay. Ja. Hvad var det egentlig, I tænkte, I kunne, som de andre ikke kunne dengang? Som dobbingstudie? Ja. Jeg tror sgu ikke, vi kunne noget, vi tænkte noget, men igen, Erik Bjergfeldt der, som jeg nævnte flere gange, var bare en meget, meget dygtig producer, og havde en troværdig og god måde at gå til både TV2 og DR og så videre, og byde ind på ting og sige, jamen den her serie, den skal vi nok tage og sørge for, den kommer ud. Ja. Jamen vi skal have, det er jo sådan, jeg købte en pan nordisk, så det er både til norsk TV og svensk TV og dansk TV og nogle gange også Finland. Fint sand, så bygger vi bare studien i de lande, så vi leverer det hele. Så vi var de næste efter Svend, der byggede sådan, der begyndte at tænke ud, jeg kan ikke huske, sådan lå jo i altså over 20 30 lande. Jeg kan ikke huske, hvor mange lande, der lå i til sidst. Ja, okay. Altså, fordi de kunne tage hele Europa nærmest, ikke? Ja. Vi kunne i hvert fald tage hele Norden. Altså, okay. Og det var et krav efterhånden, at man kunne gøre det der. Ja. Det er da også meget pænt, kan man sige. Ja. Så jeg tror ikke, fordi vi tænkte, vi var dygtigere end de andre, men Erik var mega god til at få alle ordrene hjem, når vi var i Cannes og købe ind. Ja, ja. Altså, ja. Eller byde ind på alle de opgaver, der kom. Nå, men det var også, hvis sådan har været sådan en kæmpe spiller, og så I måske kommet ind og kunne stjæle lidt kunder. Jamen, jeg tror ikke, det særlig meget for sådan, fordi sådan sad tungt på så mange ting og så forskellige ting. Det eneste, man kan sige, det var, at Disney, man skulle være Disney-approved, og det lykkedes faktisk ikke, at også blive Disney-approved. Og Svend havde måske nok også fået, det ved jeg sgu ikke, fået. Måske har man antydet, at det kunne ikke være kun være ét studie, som var Disney-proof, fordi så er der ligesom ingen konkurrence. Nej. Så derfor så fik vi måske 15-20% af alt, der kom fra Disney til os. Men det at være Disney-approved, det er en ret kompliceret sag.
at blive det. Ja. Så når du så talte med Cartoon Network, eller Warner Turner, bla, bla, nogle af de andre store selskaber, der skulle doppe noget. Ah, you're Disney approved? No fine problem. Så vidste de bare, at vi havde gået igennem det ondeste nåløg i verden. Ja. Og jeg kan huske, at de dukkede op en eller anden uanmeldt. Og så havde de været nede og se studierne her i Farvergade. Det lå på første sal. Det var bygget solidt. Ja, men så havde man jo også afleveret masterbånd dengang, ikke? Som vi jo skulle lave arbejdskopier af, og derefter lave 24 episoder, en til Danmark, en til Sverige og Norge. Så kommer der uanmeldt mand op og siger, jeg vil gerne lige se securityen. Og jeg var der. Og det heldigvis havde vi lavet en A og en B og en C-nøgle. Og den A-nøgle var den eneste nøgle, der helt kunne komme helt ind bagerst i redigeringsrummet og komme ind i sådan et stort køleskab, hvor alle båndmaskinerne stod. Mm. Hvor at masterbåndet så også heldigvis lige det øjeblik, han kom, blev opbevaret. Så tjekker han, that's good, jeg styr på jeres security. For jeg tror, det penalty, det var, jeg kan i hvert fald huske, at vi prøvede at få det til Mellemøsten, der skulle man lægge, hvis du skulle lave, nu siger bare Løvens Konge eller andet, skulle du lægge 25 millioner US dollar i en slags garanti. Ja. For det, hvis det bånd blev væk, så tog de, skal vi sige, depositummet. Ja, det har vi ikke været udsat for så stort beløb der, men okay. Ja, det, men det var vanvittigt, altså. De beskyttede det, altså hårdt. Okay. Så. Der er sådan nogle forsikringer, man skal have der, så. Ja. Men I havde faktisk ikke et sted at opbevare det sikkert? Det var jo, det havde vi, men du ved, jeg tror ikke, at vi sådan på den måde gik og tænkte, at nogen kommer og stjæler et bånd episode 11 af en eller anden Disney-serie. Men det kunne jo til den sige godt at gøre. Ja, præcis. Gud, det er vildt. Der er et spørgsmål, jeg godt kunne tænke mig at stille. Ja. Lad os sige, der kommer en eller anden kæmpe Disney-film igen her, og man sidder og kigger i hele kartoteket over stemmer. Ja. Hvad vil man så stusse over ud fra Tim Ernst? Hvad for en stemme står der der? Ja, det er et skide godt spørgsmål. Altså det mærkelige er, at han ligger det op på helt lys, men jeg har også en ret stor, tung bund. Altså, jamen det er jo det. Jeg har næsten. Ja. Nej, jeg har ikke lige så stor, tung bund som sorte bliver op på helvede maksimule, som Lars har, men jeg har dybt range, og så er jeg god til at spille skurke, og kan grovle min stemme, og komme helt ned, og altså, kan bruge sig over høvle gulve med den stemme der. Så det kan godt være, at man vil kigge der. Man vil nok ikke stikke mig en teenage-hold med, at jeg så stadig spiller teenager-stube på mit femte decennie. Og Dipsy. Ja, og Dipsy. Jeg har været i gang med 20, 30, 50, 60. Ja, det går på mit femte decennie som stube. Okay. Ja, det er altså imponerende. Ja. Må jeg godt gå i seng nu? Jeg kan mærke, at jeg er træt åbenbart. Det må være gammel. Det er forfærdeligt tal at tage frem. Jeg lige tænker over det. Ja, du vil ikke tænke over det, Tim. Nej, det ikke. Du virker ikke gammel. Nej, tak. Nej. Hvad har dopping egentlig betydet for dig og dit, ja, både liv og dit faglige virke? Jamen det har, altså man kan sige, nogen tænker, nu kommer nok meget, meget flot, stor filosofisk svar til at starte med. Det gør der ikke, fordi det var bare simpelthen fuldstændig vidunderligt at komme ud som nyuddannet skuespiller og komme i gang med at dobbe. Og det lavede jeg jo så alle form i dag, og så tog man så typisk til prøver på et eller andet teater, man var ansat, sådan fra frokost til bagefter, og nogle gange tilbage til studiet. Og hvis man så kom i gang, du ved, så kom perioden efter nogle måneders prøver, hvor man jo så startede med at spille om aftenen, jamen så kunne jeg doppe hele formiddagen, frokostpause og hele eftermiddagen. Jeg kan huske, at jeg var på en turné med Det Kongelige Teater, med en forestilling sammen med Per Palsen. Og Per var, så vidt jeg husker, rigtig, rigtig ofte på radioteater, og så lavede han indtalinger. Og Per fandt ud af, at jeg tog min lille bil og kørte ud til, vi skulle spille, siger bare i Åbro. Og så drønede jeg hjem efter forestillingen i min egen bil, fordi jeg skulle nå at sove hjemme i København, fordi jeg skulle dobbe hele formiddagen og hele eftermiddagen. Og så var jeg nødt til at sige, at jeg er nødt til at køre senest klokken 16, for jeg har 3 timers kørsel frem til et eller andet sted i Jylland, Viborg. For så parkerer bilen ud for at tage og springe ind og komme i make-up'en, og så gå på scenen klokken 20. Og så kørte det der, så siger han, ved du hvad, Tim, det der, det behøver du ikke. Du kører da bare flyve med mig. Så siger flyve med dig. Så han, jeg bor bare en privat flyver. Er det rigtigt? Så vi fløj. Så jeg har landet og kommet i seng, lagt mig på mit køje i min lejlighed på Christianshavn. Lidt over midnat, vi var gået af scenen kl. 22.30, der lå jeg allerede på en køje. Så vidste jeg, at alle de andre kolleger, de sad i et koldt omklædningsrum og ventede på, at teknikken havde pillet ned til kl. 2:30, 3 om natten, for at køre fra Åbenbro op til, hvor man skulle overnatte i
hvor fanden det så kan være i Haderslev eller et eller andet, ikke? Så tænkte jeg, godnat. Så jeg fløj bare med Per. Det var meget, meget nemmere. Fedt. Så det betød bare, at jeg i nogen alder faktisk fik en skide god økonomi. Mm. Altså, det lyder sgu rasende banalt, men det var sgu da ikke uvæsentligt. Jeg er der masser af kolleger, som måske ikke havde så mange forestillinger på et år, og de lavede i hvert fald ikke dobbing, og måske havde de en lille, lille rolle her og der og sådan nogle ting. Men jeg vadede bare rundt i job og arbejde, og var ikke arbejdsløs. Ever. Okay. Altså, nogensinde. Jeg kunne tage fede ferie. Jeg havde, det lyder sådan en dejlig blærehårsejl, men jeg havde en sejlbåd liggende i Christianshavns kanal. Jeg havde motorcykel, jeg havde bil, jeg havde sommerhus, jeg havde en skøn lejlighed. Det var bare fedt. Mm, altså, jeg tjente kassen. Frank. Så hvad er det betyder for dig? Et godt liv. Ja. Det er da et ret fedt svar. Og så skide sjovt, ikke? Og fede kolleger og så videre. Frihed til at kunne gøre noget og udvikle sit liv og ikke bare hænge fast og hoppe fra tue til tue og kunne være med til at bygge en virksomhed op, sælge den, få bygget en filmvirksomhed op og vide, at man kan noget entreprenant på. Jeg havde 100 mand ansat i min dubbing, eller i min filmvirksomhed, så vi lå i masser af lande, eller filmet i rigtig mange lande. Jeg har solgt for få år siden. Okay. Okay. Jamen, det er sgu da fantastisk, altså. Ja. Det virker også som om, at det, vi har snakket med Stube og dig som person, det gør lidt igen, at du sætter ting i gang, og har gjort det hele dit liv. Ja, kaster dig ud i tingene. Hvordan kunne du balancere alt det her med familieliv og sådan noget? Nej, der var lige en del, jeg blev koblet fra, og det var teateret. Det var meget enkelt, jeg havde mødt min skønne kone, som jeg stadigvæk er gift med snart på, vi nærmer os jo snart sølvboller på nogle år. Jeg var ude med turné, kan ikke huske det, Kongelig Teater, Det Danske Teater, et eller andet. Vi spillede King Lear, ret kedelig forestilling, og jeg lige mødte hende, vi var i piven og forelsket, så siger hun til mig, jeg er sgu bange for, at vi ikke når for børn, fordi jeg ser dig jo, du er væk 180 dage om året, altså på den måde. Og hvis du endelig er hjemme i København, så dopper du, og så drøner du tilbage igen. Så jeg kommer sgu aldrig nogensinde til at se det. Det her, det går ikke. Så jeg kan huske i pausen, der gik jeg op og sagde til forestillingslederen, jeg stopper nu. Hvad? Vi skal ind til anden akt. Nej, vi skal nok gå ind og fuldføre forestillingen. Jamen, hvad så i morgen? Jamen, selvfølgelig, vi har været afsted 125 forestillinger spredt over 160-180 dage. Okay. Weekender ind imellem. Men så gik jeg op og sagde op, og jeg kan bare huske, at jeg sagde op, og da teaterdirektøren kiggede på ham og sagde, altså, skuespillere siger ikke op. Jeg er bare glad for at have en kontrakt. Jo, men jeg siger altså op, fordi jeg har mødt mit livs kærlighed, og jeg skal ikke være væk om aftenen, så får jeg aldrig børn. Så det har haft den. Og til gengæld så lavede jeg så bare et filmproduktionsselskab, og tænkte, nu kan jeg bare sidde stille og roligt i København og lave nogle spændende film, og efter jeg begyndte at rejse endnu mere. Men I fik dog børn? Vi fik dog børn, og to skønne børn, som begge to er dobbelt, og den ene dopper rigtig, rigtig meget stadigvæk. Så. Ja, okay. Så der er noget der med æblet og stammen der, eller ikke? Ja. Det er min datter, Vika, hun er hardcore dopper. Okay. Har du præget hende i den retning, altså sådan bevidst, eller har det været en ubevidst prægning? Jeg tror, at ligesom Peter har taget sin datter med, og Lars har taget Julian med, og vi alle sammen tænkte, at vi kan sgu lige hive vores egen avl med ind i studiet, fordi vi kan sige et eller andet og gøre et eller andet. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad jeg tog, vi ikke er med ind i, men du ved, eller sagde til Lars eller en eller anden, prøv lige min datter, kan du bruge hende til et eller andet? Samme gjorde med min lille søster. Jeg er 15 år ældre end min lille søster Marie. Hende tog jeg med, og så hun fik en rolle i Flyvende Helte. Luftens Helte. Der har hun været sådan noget 10-11 år. Var hun Molly? Nej, det var hun ikke. Hvem var hun der? Molly, ja. Var hun Molly? Ja. Nej, hvad skal jeg? Jamen, så blev hun jo bare hængende. Så har hun jo også lavet 10.000 episoder af tegnefilm lige siden, ikke? Og gør det fortsat. Og hendes datter, Svea, altså min datter skulle sige, de jo skiftes til alle roller rundt omkring, altså pigerollerne. Okay. Så jeg tror faktisk, jeg har lige spillet over, for vi... Jeg tror Peter selv der nævnte Darkwing Duck, hvor jeg spiller Megavolt. Ja. Og der kom der lige, var det en 4-5-6 episode, som vi har glemt at dobbelt. Ja. Og der er der en lille pige med. Jeg tror faktisk, det endte med, at jeg spillede faktisk over for min datter. Jeg kan ikke huske, at jeg har gjort det ellers. Nå, hvor skægt. Jeg spillede med min søster mange, altså Luftens Helte og Teletubbies hjemme herovre. Sikkert en masse andre serier, men jeg synes, der er skægt. Nå, det er ret sjovt. Det er lidt som en stor familie, det hele. Jo, det er det sgu lidt. Nepotisme er skønt, når det rammer familien, ikke? Jo, jo. Og når I nu er så gode til det, så synes jeg egentlig også, det er okay, vil jeg sige. Lige et lille sidespørgsmål. Hvor mange stemmer tror du egentlig, du har, eller mange karakterer tror du, du har lagt stemme? Det er fandme et godt spørgsmål. Jeg ved ikke, om jeg siger 100 eller 200. I wouldn't know. Okay. Men det er delt med mange. Ja. Virkelig.
tænker jeg bare på den aller første, hvor jeg lavede samtlige film. Det var 60 bare i den første serie. Så jeg har aldrig rigtig talt det. Nej, nej. Nej. Jeg estimerede engang for mange år siden, at fordi jeg speakede og dobbede, og jeg oversat jo kunne døde mig også i en periode, at der havde jeg noget at kunne sætte navn på den ene eller anden måde, enten som instruktør eller som dobber, eller måske som oversætter, 10.000 episoder. At det havde jeg estimeret, fordi jeg havde så mange per dag, per uge, per måned, og i så mange år. Det må nok være blevet det på det nabolag, og det er mange år siden. Det går nok vildt. 10.000? Ja, jeg vil tro, altså, jeg kan have regnet forkert, det skal jeg ikke, men det var mange. Ja. Jeg kan bare huske, at jeg sad og tænkte, det blev ved med at adde op. Du har lige lavet 6 episoder i formiddag, og du lavede 8 episoder i eftermiddag, og det har du gjort hele ugen. Det må så være 90 episoder af forskellige serier, og det har du så gjort i en måned. Og så blev det, at det er bare op, ikke? Og du er aldrig arbejdsløs, det kører bare, og nu har du været i gang 10 år. Hold da kæft, mand, det er der mange episoder. Ikke? Altså, ja. Okay, det er altså vildt. Ja. Det er ret vildt. Ja. Svaret 172. Stemmer. Har du lige... Ja. 172. Jeg gættede nok det med 100-200, jeg ved ikke, men 172. Ja. Kan du nævne dem? Starter med A. Nej, okay. Det var sjovt. Står der det? Mm. På databasen derinde? Ja. Det var sjovt. Nej, den skal jeg ind og kigge. Ja. Mm. Der er et stykke vej op til Lars. Hvad har han? Jamen er det knap 800, tror jeg. Er det rigtigt? Ej, men han er så vild. Ja. Han er han er den særklasse unikum, den dygtigste, der findes. Ja. Synes du det? Ja. Det er nok ikke alene om at sige. Stor beundrer, stor fan. Hvad med i udlandet? Hvem, er der nogen idoler? Eller det sjove er, jeg har sgu aldrig rigtig nogensinde forstået eller lært dem at kende. Eller jeg kan ikke sætte navn på en eneste, jeg har eftersøgt. Okay. Jeg har sgu aldrig rigtig tænkt over det. Jeg har aldrig rigtig siddet og glod på rulletekster og tænkt, ham har jeg lagt stemme til. Eller, jeg kan nok en gang imellem genkende og tænke, ham har jeg da vist hørt før et eller andet sted. Ikke? Okay. Så der er ikke en eller anden, du har lagt mærke til, sådan, gud, vi dopper tit, eller jeg dopper tit ham. Nej, eller meget har faktisk ikke nørdet det. Nej, okay. Nej. Jeg tror mere, at vi er over i Lars' afdeling, som holder skema, han er med, og ved, hvad han har lavet, og hvad han har med sig selv, eller han har sagt, og hvem han har eftertalt. Nej. Ja. Nej, det har ikke interesseret mig. Nej. Det kan vi interessere os for. Vi kan godt finde noget statistik frem i hvert fald. Synes du mangler noget inden for dubbing? Noget at nå, opleve? Og nu jeg svarer nej, ikke? Så klapper alle vores, at vi vil ikke høre ham igen. Nej, jeg savner ikke noget. Jeg prøver at være super privilegeret. Og skulle jeg have dubbet min sidste tegnefilm, det håber jeg ikke, så har jeg bare været så sindssygt privilegeret at få lov til at være med på nogle af de vildeste, fedeste, ikoniske serier. Mm. Og har været. Haft det så pisse sjovt i alle de her sindssygt mange år. Ja. Nej, så jeg savner ikke noget på den måde der. Nej. Så hvis det slutter nu, så vil du egentlig tænke, nej, så vil jeg sige, fedt, så er der kommet nogle nye unge til, der kan noget andet og gøre noget. Altså, så der, det er sgu fint. Altså, okay. Men, Hvad med Stubbe, hvis du engang skal overdrage den til en anden? Det skal jeg på et eller andet tidspunkt. Ja. For langt ude har jeg en planlægning og et mål om, at jeg skal egne mig til min store passion, nemlig havsalas, så skal jeg sejle jorden rundt, så bliver jeg sgu svært at flyve hjem, når jeg ligger på Marquesesøerne midt i stillheden. Så der tror jeg bare, jeg må sige pænt afslag. Så tager du ikke en flyver med Per hjem? Og nej, det gør jeg ikke. Per kommer nok ikke ud og henter mig mere. Nej. Okay. Jamen, hvordan har du så med det? Og, altså, det har du okay med at skulle give Stubbe videre? Ja, prøv det. Altså, alting har sin tid en eller anden dag, men altså, så længe jeg ikke har hørt, at jeg skulle være blevet taget af, det tror jeg heller ikke, jeg ville få at vide. Det er ikke sådan noget med, at man sådan ærefuldt siger, nå, nu tager vi rollen fra dig og giver den til en anden. Bare en dag opdager du bare, der er en anden, der laver det. Sådan kan jeg bare prøve, tag en tudkiks og komme videre. Nej, det er name of the game. Nye figurer på. Nye dygtige skuespillere. Nej, det er ikke sgu ikke sentimental. Stubbe vil jeg savne den dag, for han kommer til at forlade mig på et eller andet tidspunkt. Hvordan ser du fremtiden for dansk dubbing? Ser den lys ud? Ja, jeg ved det sgu ikke rigtigt. Altså, nu har jeg jo ikke studieejer selv længere, og jeg er heller ikke instruktør længere selv, så jeg følger jo ikke sådan aktivt med præcis, om hvordan det går udviklingsmæssigt en eller andet, men jeg synes, det ser godt ud. Jeg tror også, nogle af dem, der har været inden før mig at blive interviewet, at pointen er vel bare, at med alle de her streaming-serier, der er, så er der bare rigtig meget arbejde at tage fat i.
Så jeg tror sgu ikke, det er nogensinde blevet mindre. Nej. Altså, nej. Jeg startede en gang, hvor der var ufattelig få kanaler. Jeg kan næsten engang huske, om og TV2 overhovedet startede lige da jeg startede. Jeg kan blive helt i tvivl. Altså, så er det ikke det, TV2 startede, tror jeg. Jamen, så har det været samtidig med det. Ja, ja. Men det er ikke sikkert, via, de... via Play eller via Sat og sådan nogle ting, de kom med TV3 og sådan ting, eller havde rigtig, rigtig meget dobbelt dengang. Og så TV6, TV9 og hvad de hedder altså, de havde mere... TV Danmark kom også. Ja. Absolut havde vi også mange tankstationsvideoer. Åh, ja. Er du sindssygt? Ja. Det var virkelig noget skønt. Vi lavede bare, de sprøjtede mig. Der var en lille studie ude i Smørum. Ja, det var, det var bare hurtigt lort, langsom, eller bedre end langsom lort, så bare skyndte du bare ind. Det var fandme ikke godt. Altså. Vi kastede jo på tankstationerne. Hvad var det, der ikke var godt? Var det selve tegnekvaliteten, eller var det jeres dubbing? Det var bare dårligt oversat, dårlig lyd. Dårlig, det var bare... Man prøvede jo at lave et hederligt stykke arbejde, men man gik ikke derfra med den stolthed, som man har gjort fra, når man er gået fra Sun, eller Adapter, eller nej, på Camp David, eller Dogman, så gik man med Eurotroll, eller... ja, af nogle af de andre studier. Der gik man derfra med stor stolthed. Det der, det lukkede man bare øjnene og sagde, jeg håber ikke, der er nogen, der finder det bånd der. Altså, de, kan huske, at de genbrugte VHS-bånd, og der var en eller anden skandale med, at de havde overført, du ved, man siger bare 3.000 bånd, som gik dem ud på tankstationerne, og så fik børnene jo lige stukket ind i videomaskinen, og det var måske et 240 minutters bånd, som det var dengang, så sad de så tre episoder, og så stoppede det, og så gnistrede det lidt i billedet med sådan krot, og så kom pornofilmen på resten af tiden, fordi man bare genbrugte usolgte pornobånd til at overføre det på. Der var masser af sådan nogle skandaler. Ej, altså. Var der det? Ja. Gud, hvor vildt. Ja. Nå, små børn sagde, hvad er det? Altså, ja. Det er fars. Ja. Det var sådan nogle bondfabrikker. Den var ikke gået i dag. Nej, det var ikke godt. Var det, nu siger du de der tankstationer, nu håber jeg ikke, at jeg kommer til at udstille nogen, men var det noget, der hedder Elab, eller et eller andet? Ja, ja. Var det de der tankstationer? Jeg tror, altså, Elab var vel distributør af det, og så var der 2-3 studier, som fik de der opgaver. Ja. Altså, okay. Ja. Okay. Jeg husker jo mange af dem, søde, søde mennesker, som bare siger, der er en serie, gider du ikke lige hurtigt lave det der? Og det gjorde man så. Så kunne man betale til at sige. Ja. Og så skyndte man sig hjem igen. Så skyndte man sig hjem igen, ikke? Ja. Okay. Lade du egentlig ikke også Flintstones og Jetsons? Og jo, Jetsons elskede jeg før Flintstones. Ja, og det sjove er, at Esbjerg Hagen var jo Flintstone længere, ja, og jeg mener, at Lars var Barney Rubbles, eller Bjørn Småsten, tror jeg. Ja. Ja, ja, ja. Jeg lavede dinoen, men jeg lavede også nogle andre figurer. Måske lavede deres chef ude i gruskranen. Jeg kan ikke huske det. Og så tror jeg faktisk også, at jeg var en af vikarierer på en af de der Barney eller... Jeg har en minde om, at jeg lavede bare en gang, men nej, okay. Måske som vikar. Jeg kan ikke helt huske det. Ja. Jetsons. Kæft, det var fantastisk. Ja, det var også fedt. De havde været bare at se af det, og de var så sjove. Altså. Ja. Godt, du nævnte det helt glemt. De holder også i dag, tror jeg. Ja. Det tror jeg faktisk også. Og den havde jeg helt glemt. Det var fandme en fed serie. Ja, den er nemlig mega fed. Ja. Vi kan sikkert finde endnu flere ting frem for gemmeren, hvis vi sidder her længe nok. Det tror jeg helt sikkert, vi kan. Men jeg ved egentlig ikke, om vi er ved at være... Er vi kommet rundt om det hele tiden, synes du? Vi er nået til vejs ende. Tak for denne gang. Her sluttede en karriere. Nej, pjat. Prøv at høre, det var en fornøjelse at være herinde. Ja. Ros og cadeau til jer begge to for at interessere sig for det. Mange tak. Og jeg var der. Æret over at blive spurgt, om jeg kunne have lyst til at komme ind og snakke lidt om det, jeg har lavet. Ja. Der var lige en ting, som jeg bare lige har lyst til at nævne, som jeg tænkte lidt som en lille del af forberedelsen. Det var, om der var nogen, der havde sådan lige gjort sig bemærket nogle dobbere. Og den ene, og det, jeg har arbejdet med sindssygt mange dobbere, vi behøver slet ikke nævne Lars og Peter og sådan noget, de er så ikoniske, men min forældre og min mor boede i et parcelhuskvarter, og der var hul i hækken ind til naboen. Og der kom der en sjov lille fyr ind igennem hækken ind i min mors have og løb bare rundt der. Og han var lillebror til min lillesøsters bedste veninde fra skolen. Og hed Mathias Klinske og var en sjov lille fyr. Og jeg var helt målløs og gik ind og spurgte hans mor, om jeg ikke lige kunne låne Mathias med i studiet. Ja. Jeg tror, Mathias han nåede at tjene så mange penge at spare sammen, så han faktisk kunne betale sin pilotuddannelse for at have dobbet som barn. Altså, og han er
et unikum. Altså, jeg tror, når jeg spørger teknikere, der er ikke nogen, jamen, det er der måske noget andet, men i hvert fald, han er en af de der, der kan banke 380 replikker ind på tre timer, sådan her, de sidder der bare, okay, okay. Helt mindblown naturtalent til det. Men så bliver han jo pilot og sådan. Jeg tror stadigvæk, han dopper stadigvæk. Han dopper stadigvæk, men det er bare sådan et... Kan vide, man stadig er Ash? Det er sgu ikke undre mig. Han vil også være med i 1000. Han var også med i Pokémon i mange, mange år. Han er et unikum. Og den anden unikum, som jeg bare siger... Ham spottede du? Altså. Ham spottede jeg. Okay, ja, ja. Han var min mors nabos dreng. Det var bare, fordi han kom ind og havde en sjov energi. Ja, han kom sådan lige ind der med en vild sjov energi, og fuldstændig... Han var ikke generet. Gik lige hen til og sagde, hvad laver du? Hvad laver du? Det sker lige. Det stakkels barn sker der virkelig. Mikrofonen. Malke, hans guldkald. Kom her, du. Og det andet er, det var, jeg instruerede en hollandsk serie, som jeg ikke lige nu kan huske, med nogle ender, og det var lidt sådan lidt dystert. Jo, den kan jeg godt huske. Rasmus Rapp, ikke? Ja, Rasmus Rapp, ja. Og der er der på et tidspunkt en sang, der blev sunget i Måneskin op på taget. Jeg kan ikke helt huske, hvordan figuren så ud, men Lasse Lunderskov havde i hvert fald figuren. Ja, han og jeg mødte Lasse her for nylig, og sagde, jeg minder ham om det. Og det er tre vers i sangen, og han hører lige melodien en gang, og så siger han, skal vi prøve at give det et skud? Doing! One Take Charlie, den sad lige i skabet fuldstændig. Jeg har aldrig oplevet nogen, der er så musikalsk som Lasse. Okay. Som bare sang den, og bare satte den lige i skabet. Altså, alt passede. Han havde jo ikke sunget for. Han havde ikke prøvet at øve sig på melodien. Han havde bare hørt den. Ja, okay. Måske et vers. Ja. En gang. Ej, og så bankede han ind. Ja, altså, det er sådan en, hvor jeg tænker, hvis jeg skulle fremhæve nogen, som har imponeret mig. Der er mange andre, der imponerer mig på mange måder. Men lige Mathias bare som menneske, som lille dreng, der bare kan det der helt exceptionelt naturligt. Og så Lasses vanvittige musikalitet. Han har jo spillet sammen med 800.000 gange. Han laver aldrig noget, der er dårligt. Nej. Han er virkelig også god. Ja. Fuldstændig. Gud, fantastisk. Ja. God historie. Jeg kan afsløre, en af dem har vi allerede lavet en aftale med. Jeg vil ikke sige hvem. Nå, det er godt. Jeg glæder mig til at høre dig. Ja, men fedt, Tim. Velkommen. Tusind tak for dem. Og, ja, tusind tak. Altså for historierne der, og tusind tak, fordi du gad at være med. Så det var en fantastisk oplevelse. Det var en stor fornøjelse. Ja. Tak for det. Og således beruset af nostalgi og anekdoter fra den danske dopingverden, vil vi gerne have lov at runde af for denne gang. Du lyttede til Stemmen bag Stemmen. Mit navn er Kasper Nørhu. Og jeg hedder Frederik Daggaard. Og vi håber, du har hygget dig lige så meget i vores og Tims selskab, som vi har gjort. Tak fordi du lyttede med. Jeg synes, det er nogle gode programmer. Tak. Jeg har ikke hørt den med Søren. Nej. Den er nu også ret god, synes jeg. Ja. Jamen, de har været gode. Altså. Ja, men det er jo også... Det er jo, altså, de er nogle fede typer herinde, jo, må man sige. Det er virkelig hyggeligt. Ja, det er så hyggeligt. Ja. Og det er virkelig... Og jeg har lyst til at komme og jeg tror bare, det handler også om en kærlighed til det her, til den her lidt... fringe-agtig niche-branche, ikke? Så nogen, der synes, det er sgu da meget sjovt, de der stemmer bagved det. Og så er det jo sådan nogle forpulte gamle krukker selv, som synes, vi får plejet vores ego. Ja, men det er det, vi plejer det gerne. Yes.